Ej. Jeg får snart installeret noget, så jeg kan... Jeg får snart installeret noget, så jeg kan, hvad nu det hedder, spille Minecraft, så jeg kan se det selvfølgelig. Så der var ikke så længe, mine fætter vil hjælpe mig. Det var faktisk det. Ses. Håber jeg. Okay, ses. Nej, jeg får snart videocam, så I kan se, når jeg spiller sammen med mine venner og nogle andre venner, jeg har. Jeg vil spille på nogle online, og jeg vil spille noget Elder Scrolls online. Nej, ikke online, hvad fanden snakker jeg om? Noget Elder Scrolls. Og jeg vil spille noget Team Fortress. Jeg vil spille alt muligt. Jeg skal nok få det til at virke. Det lover jeg. Dem som ser det her, kan I ikke gøre sådan, kan I ikke lige like, eller kan I ikke lige subscribe? Bare et eller andet. Jeg skal også spille Happy Wheels. Ja, det er bare hvad jeg har at sige. Hey dreng og piger. Jeg kommer så. Nu kommer klappen. Bye.